Hej, jeg hedder Trine Skovbo, og jeg arbejder i dag hos AdPeople som grafiker, og jeg er 41 år gammel. I min barndom der er jeg opvokset i Hvidovre, og der boede jeg sammen med mine forældre, og jeg har en storbror, og der voksede jeg op, har kun boet der, gik på den lokale folkeskole indtil 6. klasse. Hvor jeg så rykkede ind til byen på en privatskole, for ligesom at få lidt flere udfordringer. Hjemme i vores hjem i Hvidovre, i min barndom, der havde vi var en helt almindelig kernefamilie. Solid familie, sport, interesser, venner, både hjemme hos os og ude andre steder. Og helt ganske normal kernefamilie, vil jeg sige. Som teenager, da jeg gik på vores lokale folkeskole i Hvidovre, der blev man hurtigt en del af en gruppe. Man snakkede sammen hele klassen, og jeg synes, jeg havde mange venner. Men vi blev hurtigt en 5 piger, som ligesom hang sammen, og som jeg faktisk stadig ses med i dag. Da jeg så skiftede skole efter 6. klasse, der var det jo igen nye venskaber, og det var både på kryds og tværs af klasserne, og drenge og piger. Jeg synes, socialt har jeg altid haft mange venner i teenageårene, både i skolen og i sportsinteresser. Som teenager, eller faktisk allerede tidligere, der spillede jeg badminton, og det gjorde jeg rigtig, rigtig meget. Så der havde jeg selvfølgelig også en masse venner og fester, arrangementer. Så de store drukfester blev det måske sådan aldrig helt sådan vildt til i teenageårene, fordi det var der ligesom ikke plads til på grund af badmintonen. Der skulle man jo være klar til kamp næste dag. Men selvfølgelig har man været i byen og masser af gange med både skoleveninder og fritidsinteresse. I folkeskolen, der tror jeg egentlig, altså jeg synes det var meget hyggeligt, men jeg tror, jeg kedede mig lidt egentlig. Jeg var godt klar over, at det nok ikke var det, jeg skulle sådan læse bogligt. For jeg har altid tegnet meget, og malet, og klippet og klistret, og lavet blomster, og alt muligt andet, end hvad der sådan måske lige stod i skolebøgerne. Men jeg tog samtidig også matematik på højt niveau, fordi at jeg har altid godt kunne lide matematik. Det var en meget god kombination for mig, at det ikke sådan var kun sprogligt. Efter folkeskolen så spurgte mine forældre, om jeg havde lyst til at tage et år til USA for at opleve en anden kultur og for at lære sproget og også blive mere moden til ligesom at finde helt ud af, hvad var det, jeg skulle, når jeg blev voksen, som det jo så hedder. Så det synes jeg lød sindssygt spændende at få den mulighed for at lære en anden kultur og nogle helt andre mennesker og sætte sig ind i det skolesystem og bare få det forærende helt gratis. Det var en mulighed, jeg ikke kunne sige nej til. Så derefter valgte jeg at komme i gymnasiet, da jeg kom hjem. Og det valgte jeg sproglig linje, og det gjorde jeg primært også, fordi jeg havde været et år i USA. Så der lå den sådan lidt til højre benet, at det ene fag var næsten helt på plads. Gymnasiet, der begyndte jeg sådan måske mere og synes, at det bare var sjov og fest. Og jeg synes egentlig måske ikke, at jeg var ikke specielt god i skolen i gymnasiet. Det var stadig mere de kreative ting, jeg synes var sjovere, og som nok lå og ventede på, at det var den vej, jeg skulle. Efter gymnasiet, der tog jeg en videregående uddannelse som grafiker. Det gjorde jeg ved, at jeg kom ud på et reklamebureau som assistent, som AD-assistent. En AD-assistent, det vil sige, at man følger en art director. Det er en kreativ person på et reklamebureau, for eksempel, som står for at finde på koncepter, finde på logoer
Og der kan man så være assistent for den her person, gå til hånde, hjælpe. Hvis man selv ligesom har flere for det og mod på det, så kan man få lov at være lidt mere med og lave nogle flere ting, hvis man får et rigtig fint samarbejde sammen med den art director. Og det varer i knapperne op 2 år, hvor jeg fandt ud af, at det synes jeg var rigtig sjovt og var lige noget for mig. Og derfor så fik jeg mulighed for at gå i lære derude. Og det er det, man kalder mesterlærer, hvor det er en kombination på skole og så på arbejdspladsen. Og det tager 4 år. Så det blev jeg færdig med omkring i år 2000. Så det er ved at være nogle år siden nu. Da jeg tog min videregående uddannelse som grafiker, der får man jo en lærerløn, som det hedder. Så når man på det tidspunkt vælger måske at flytte for sig selv, så kan det være lidt vanskeligt at få til at hænge sammen økonomisk. Så jeg havde på et tidspunkt lidt ekstra jobs. Blandt andet har jeg arbejdet på nogle restauranter som tjener, for netop at få det til at passe ind med, at jeg skulle passe min skole, samtidig med, at jeg havde en kombineret skole-arbejdspladsgang. Så det var mest om aftenen, så derfor så var det en god idé som tjener, fordi det kunne jeg jo ligesom gøre om aftenen. Men det var selvfølgelig også sindssygt hårdt, fordi det var sene timer, og man skulle også op næste dag og passe sin uddannelse. Der, hvor jeg startede som assistent, AD-assistent efter gymnasiet var det, der startede jeg som assistent for en rigtig, rigtig dygtig art director. Og sammen med ham, der fik jeg lov til at tegne opgaver i hånden, som man gjorde på det tidspunkt, og tage med ud til kunder. Og senere hen, så fik jeg jo så lov til at arbejde på computer og sidde og lave forskellige opgaver på computer. Og blev jo dygtigere og dygtigere til ligesom at både hjælpe ham og lave opgaver selv også. Og da jeg så havde gjort det i nogle år, så synes de ligesom, at jeg skulle have nogle papirer på, hvad det egentlig var, jeg gik og lavede. Så derfor så blev vi enige om, at jeg skulle gå i lære dernede som grafiker. Så jeg gik i det, man kalder mesterlærer. Og det tager 4 år, hvor man så søger ind på den grafiske skole i København, for eksempel. Jeg er i reklamebranchen nu, og det har jeg været i 20 år, vil jeg tro efterhånden. Mit nuværende job hos AdPeople har jeg været i snart 5 år. Og herinde der har jeg er ansat som grafiker, men arbejder også rigtig tæt sammen med art directorerne og får lov til at lave rigtig mange opgaver selv. Fordi at det har jeg lyst til, og at vi har et rigtig godt samarbejde. Og fordi at opgaverne er til, at noget kan jeg løse selv, og noget løser vi sammen. Og det synes jeg er sindssygt spændende. Det er en alsidig hverdag at få lov at lave nogle ting selv, og nogle ting hjælpes man ad om. Jeg kan godt lide kombinationen med, at som grafiker, der skal man sådan lave orden på tingene. Man skal sørge for, at alting det står som helt lige ret og står i de rigtige tal. Og skal det trykkes på noget glosset papir, eller skal det trykkes på avispapir, eller at man hele tiden skal tænke på retningslinjer for, hvor skal det videre produceres henne. Så der er mange aspekter i jobbet, og det kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Da jeg fik tilbudt jobbet hos AdPeople, der synes jeg, det lød rigtig spændende, fordi at jeg fik mulighed for at være med til at starte nogle globale kataloger op på det tidspunkt, som skulle startes helt fra bunden. Og det tog 3 år cirka at være med på den opbygning, og det var noget, der bare lød rigtig spændende, så det havde jeg lyst til at være en stor del af. De jobs, som jeg sidder med hos AdPeople, kan være meget forskellige. Der er bitte små opgaver som et visitkort, og så kan der være større kampagner, som skal gå over flere måneder, halvår, hvor man skal holde en rød tråd i alle de elementer, der kommer ud. Det kan være lige fra et banner ude ved lufthavnen til en lille annonce i en lokalavis i Jylland. Det er alt muligt forskelligt, og det er også det, der gør jobbet så alsidigt og spændende at sidde og arbejde med.
Jeg er rigtig glad for mit job som grafiker. Jeg synes, jeg kunne ikke forestille mig, at jeg skulle lave noget andet. Jeg elsker at sidde og lave ordentlige ting og holde styr på og sørge for at tjekke, at alt er, som det skal være, så tingene kommer rigtigt ud i sidste ende. Og det, man får lov til at se et færdigt resultat bagefter, og kunne se, at det er rigtigt, det man har produceret. Det synes jeg er en super tilfredsstillelse. Det sociale på en arbejdsplads betyder rigtig, rigtig meget for mig. Det er super vigtigt, at man har nogle gode kollegaer, man kan spare med. At man også en gang imellem kan tale privat og lige få luft for nogle ting. Og at man bare har en super hyggelig og en skæg og humoristisk hverdag. Det er 50% af det minimum for mig i hvert fald. For eksempel så sidder jeg blandt andet og laver sådan noget som sådan en brochure her, som vi har lavet. Det her det er forsiden på brochuren, og så er der så en masse opslag. Og der sidder jeg her og sørger for, at alle tekster holder kant, at billederne går ud over beskæring. Sådan så når det ryger i tryk, så er der noget at skære af, så der ikke kommer en hvid kant her. Jeg sidder og tjekker, at alle billederne er i god nok opløsning, sådan så når de ryger i tryk, at de ser ordentligt ud. Og laver rettelser for kunden og sørger for, at alle tekststørrelserne er de samme, så det ikke står og hopper og danser. Så simpelthen generelt sidder og retter alting til, så det står bare super, super fint. Og så er det jo så sjovt. Altså bagefter kan man så se den færdige, når den er trykt.